Freak Show on The Voice. Det er C-mailerne. Jo, det er Stig Abers. Hallo. Ja, goddag. Ja, goddag. Mit navn er Ole. Jeg vil gerne sætte et hus til salg. Ja, så skal du nok tale med en ejendomsmaler. Ja, kunne jeg lige få ham? Hvad var dit navn? Ole. Et øjeblik. Tak. Goddag, det er Lars von Øje. Ja, goddag. Mit navn er Ole Møgdal. Nu skal du høre. Jeg vil gerne sætte et hus til salg. Ja. Jeg har en dejlig villa på 230 kvadratmeter med fantastisk have, synes jeg selv jo, både for og bag. Ja. Og blik over Øresund. Ja. Hvor hurtigt tror du, du kan sælge sådan noget? 2-3 uger. Og det lyder ret meget rart, for det skal helst gå ret stærkt, det her. Det er vigtigt, at huset bliver solgt til rolige mennesker. Og rolige mennesker uden børn. Til rolige mennesker. Vi vil jo gerne have en aftale i stand med køber ved indflytningen. Og. At de fælder den store birk, der står og rager ind over hækken til naboejendommen, for naboen er ikke så vel med den. Okay, bor du der selv ved siden af, eller? Tror du, man kunne vise huset frem i uge 48? Ja, det tror jeg ikke er noget problem. Der er nemlig ingen hjemme. Okay. Og jeg ved godt, hvor nøglen ligger. Ja. Men skal vi komme ned og kigge på huset? Ikke før uge 48. Altså, husets nye ejer skal jo nok finde sig i, at naboen nogle gange solbader lidt nøgne i sin have. Det gør jo ikke noget, vel? Er det dig, der ejer huset? Jo. Jo. Altså... Det der er man jo altid, ikke? Hvor er adressen henne? Ja, det er nede på Sundvingen. Sundvingen, hvad nummer? Nummer 3. Nej, nummer 5, undskyld. Altså, Erik naboen, ikke? Ja. Han spiller jo meget badminton, men han kan godt lide at spille, altså, spille lidt uden tøj på. Måske, hvis han nu skulle kigge ind til de nye ejere en gang imellem. Uden tøj på, det må de sådan lige finde sig lidt i. Men det tror jeg ikke gør noget, jo. Vi lever jo et frit land, ikke? Det lyder som lidt pussy-snak, den her. Pussy? Ja. Hvorfor? Hjelm, vi får så mange oplysninger om naboen. Om naboen? Ja. Ja, men altså, det er jo huset, der skal sælges jo, ikke? Ja. Men jeg ved, hvor nøglen hænger, siger jeg. Uge 48. Har du et telefonnummer, jeg kan ringe på? Altid. Og hvad er det nummer? 28. Ja. Kan I måske selv træde bare? Jeg kan godt selv udarbejde tilstandsrapport på det, hvis det er. Ja, jeg tror, jeg skal snakke med egen og træet om, så. Jamen, det er jo dem. Nej. Må jeg ringe tilbage til dem lidt senere? Ja. Hvad er resten af nummeret? Ja, 28, siger jeg. Har du skrevet det op? Nej. Hvorfor? Fordi vi må vente, til vi bliver mere aktuelt, og hvis jeg kan komme og kigge på huset. Det er meget aktuelt. Uge 48, det er jo snart. Jamen. Der er de væk derinde. Må jeg få deres telefonnummer, så kan jeg ringe tilbage? 28! Ja. Der er jeg jo sagt. Typisk er der 8 cifre i et telefonnummer. Ja, ja, men jeg er så den der regel, der bekræfter undtagelsen, eller undtagelsen bekræfter reglen, eller hvad fanden det er, det hedder. Ja. Men du må komme ned forbi vores butik, hvis der er mere. Du må bruge alt, du må godt, du kan bare køre løs med reklamer. Heltidsannoncer. Jeg prøver at ringe. Forsidesannoncer. Alt må du køre lige, hvad du vil. Både Berlingeren, Politiken, Jyllandsposten, Information, Kristeligt Dagblad. Det hele, du må køre, hvad du vil. Jeg ringer senere. Bare vi kan få solgt huset i uge 48. Tak for snakken. Jeg vil gerne have, det dig, der sælger huset. Jeg kan lide din stemme. Du må endelig ringe igen. Hvad var det, du hed? Jeg hedder Lars Honoré. Lars Honoré? Ja. Åh, det er et dejligt navn. Tak for det. Har du nogensinde tænkt dig at skifte håret ud med G? The Freak Show on the